Jeg vil sige, jeg var måske decideret på udkig efter lokale, men jeg var bare sådan træt af at bruge meget tid hjemme, at sidde hjemme og arbejde. Og så var det så læste jeg om blogart, og så tænkte på, jamen, altså et lokale kunne jeg godt bruge. Og så tiltalte det mig den form, som der er hernede med, at man ligesom bidrager med nogle af ens kompetencer i det her boligområde. At det er sådan en del af lejen. Jamen, jeg tror, at Nina, for det første synes jeg, at det har en charme. Jeg kan godt lide sådan nogle steder. Og jeg ved ikke, om det er min baggrund, som jeg har spillet rigtig meget musik og kommet meget i øvelokaler. Så jeg er sådan, det for mig nærmest en tryg fornemmelse, det der, at det er lidt skramlet, og det er lidt rustikt, og jeg huller i væggen. Jeg synes faktisk, det er fedt. Jeg vil hellere træde ind i sådan et lokale, end sådan et fuldstændig top-tunet kontorlokale på 3. sal i en eller anden kontorbygning. At det ikke bare er fikst og færdigt. Det synes jeg er et stærkt element. Altså, det der med, at vi er nødt til at holde nogle møder og finde ud af, hvordan skal det her bruges, hvordan skal det istandsættes, hvordan vil vi gerne have det til at se ud osv. Det gør nok, at jeg har lært en del af dem, der er her, sådan bedre at kende, end jeg ellers ville have gjort. Alle, jeg har mødt hernede, har inspireret jo på en eller anden måde. Så er der nogen, hvor man kan have større interessefællesskab end andre, eller sådan et fagligt fællesskab. Altså jeg er meget mere, hvad kan man sige, 8-4-agtig, kontoragtig. Jeg kommer med min computer, og det er bare en anden måde at arbejde på. Når man er kunstner, dem sidder hernede, der er sådan meget mere ro, og processen er langsommere, og kreativitet på en helt anden måde. Jeg elsker at møde nogle folk, som løser nogle problemstillinger på en anden måde. Der er det her blokland, og der er lokale, der står tomt, og lad os prøve at finde på et eller andet. Ved at placere et andet element i et miljø, så kan generere en helt ny energi og måde at tænke det boligområde på. Altså, det synes jeg er enormt inspirerende, og det kunne jeg godt tænke mig at lege videre med, også her i Albertslund. Kunne jeg adoptere lidt den tankegang, så tænke som kulturaktør at tage ud i de områder og skabe noget miljø, noget liv, et eller andet? Altså. Det er utrolig vigtigt, at man ikke bare sidder i sin egen institution eller sidder nede på rådhuset, men det der med ligesom at have et ben ud, være så tæt på her, hvor det sker. Folk, de bor lige omkring det her kontor her, ikke? Thank you.